Hej, jeg hedder Claus, og jeg er på Dangate i dag, og vi skal snakke lidt om, hvordan man bruger et kanadagås kald, et short read kanadagås kald, hvor vi bruger back pressure teknik. Og vi skal også snakke lidt om, hvordan vi kommunikerer med kanadagæsene, for ellers så vil det være umuligt at snakke med dem. Kanadagæsene bruger hovedsageligt tre lyde, der er mange andre, men de tre lyde, som er rigtig gode at kunne imitere, når vi jagter dem, det er det lange honk, det shorter klok, og så noget mumlen, noget murmur, kalder man det på amerikansk, som gæssene bruger, når de går og fourager på marken. Vi tager de tre lyde om lidt, når vi har snakket lidt om, hvordan man holder på et grågåskald, eller et kanadagåskald, og hvordan man kalder i et kanadagåskald. Vi tager fat med pegefingeren og tommelfingeren, og mændene kaldet. Så lukker vi ned med de andre tre fingre, men sørg for, at der er hul her ved langefingeren, og at der er hul herude i enden også, så der kan komme luft ud de to veje. Så lægger vi vores anden hånd, fingrene på knorene af den første hånd, der holder om kaldet, og så kan vi lave et rum, et resonansrum derinde i, som vi kan åbne op for, hvis vi vil have meget lyd ud, eller lukke ned for, hvis vi ikke vil have så meget lyd ud. At vi holder sådan her på kaldet er forudsætningen for at få tonebladet til at vibrere ind i kaldet, og det er det, der fremsiger vores gåselyde, når det knækker over, eller det bare kører derudad. Når jeg sætter gåsekaldet til munden, så lægger jeg det på underlæben og presser det ind imod overlæben, sådan her. Så er jeg rigtig fat, og jeg har lagt det rigtigt til munden. Hvis jeg skal lave det lange honk, som lyder sådan her. Så gør jeg det, at jeg puster luft ind i det, der kommer hernede fra og lægger lidt stemme i. I kan høre det, når jeg siger det ind i den anden ende af kaldet. Til sidst, der forøger jeg den volumen af luft, som jeg sender ud igennem kaldet. Det skal ende abrupt. Man kan kontrollere, om man blæser rigtig luft ud på den måde, at man putter hele enden af kaldet ind i munden og prøver at blæse luft igennem det. Sådan her. I kan se, at min hals bevæger sig. Den luft, jeg blæser ud, den kommer helt hernede fra. Det er umuligt at blæse luft ud gennem kinderne, når man har kaldet ind i munden. Og det eneste, man ikke må, når man skal bruge et gåsekald, det er at blæse luft ud derfra. Det virker ikke. Hold rigtigt på kaldet. Luft, luft, pegefinger, tommelfinger. Den anden hånd ovenpå. Læg det rigtigt til munden. Så kommer dit honk. Du er nødt til at gå ud og øve dig rigtig meget, for at det kommer til at lyde af noget. Klokket er et kort honk, en kort lyd, som lyder sådan her. Jeg prøver at sige det ind i den anden ende af kaldet. I kan høre, der kommer luft ud, og der kommer lidt stemme i. Prøv at gøre det igen. Det kan man lave til et dobbelt klok ved at lukke op for hånden i det andet klok, vi siger. Jeg kan nok høre, det er to gæs, to forskellige gæs, der siger noget her. Vores feeding murmur er den nemmeste lyd at frembringe, og hvis man døjer med de to andre, så kan det være rigeligt at kunne lave feeding murmur, mens gæssen er på vej ind til lokkerne. Du skal bare sige ind i dit kald. Hold rigtigt på det. Luft, luft. Hænderne ovenpå. Sig. Og det må godt være lukket godt ned her. I kan se, jeg lukker ned. Hvis du kan de her tre ting, gå ud og øv dig i bilen, hvor der ikke er nogen, der bliver generet af det. Øv dig rigtig meget, og til sidst, så kan du sige. Og så kan du slippe kaldet og tage bøssen og skyde gæssen.